everything changes. Hvad så, Mike? Hvad vil du sige? Hvad vil du sige? Hallo Emil, det er jo overdrevet, det er jo brutalt det der. Det er jo bare brutalt. Så det er det. Jeg tror du ikke skyde den af Bjørn lige i hovedet? Prøv. Det kunne man godt. Nej, du kunne ikke. Jo. Du kunne heller ikke. Jeg kunne. Hvor skyde den af ulden lige i Hvor hovedet? meget træ tror du der er her til sammen? 7 stacks eller sådan Hvad noget. siger du? 7 stacks. Kun? Ja. Cool. Men hvis man nu lige sidder på sådan en optimale side, ikke? Tror jeg bare, at vi knæpper det hele i røven. Kom. Og det var Og så det er der bare noget der. Fuck, at det foregår. Og det er jo det så det Mike han havde at sige i dag.